God aften og velkommen til oplysninger til borgerne om samfundet. I aften skal vi snakke om racisme. I aften vil vi give en kort gennemgang af, hvad racisme egentlig er, og hvordan racisme har påvirket historien. Racisme er forestillingen om, at mennesker inddeles i forskellige grupper efter biologisk race, og at der er et hierarkisk forhold mellem disse racer. Det betyder, at en race er en anden overlegen. Racisme er en mere bred betydning, nært beslægtet med handlinger som diskrimination, undertrykkelse og fremmedhad osv. Herunder stemtes former for diskrimination eller forskelsbehandling ud fra kultur, religiøs, sproglig, etnisk, politisk retning eller nationalitet. Det stemtes som racisme. Racisme omfatter også nedværdigende ytringer om bestemte menneskegrupper. Det ses i den virtuelle verden, f.eks. på internettet, men også på den politiske scene. Nu har vi 4 former for racisme, som jeg fortæller om. Der er direkte isoleret racisme. Det er en enkelt persons racistiske handlinger. Det kan f.eks. være drab eller vold mod en etnisk person. Så er der politisk organiseret racisme. Det er racistiske handlinger med et politisk budskab. De vil ofte opnå noget, og de er normalt meget organiseret, når det gælder deres aktioner. Så har vi indirekte isoleret racisme. Her er diskriminationen ofte vist af fordomme over for personen med en etnisk eller en udenlandsk baggrund. Her tror man fx, at personen har et bestemt arbejde eller hobby, eller er på en bestemt måde på grund af hans hudfarve. Så til sidst er der strukturel direkte racisme. Det er, når samfundet på et overordnet plan er indrettet, så de sociale forhold holder de anderledes, eller de indvandrerne udenfor. Det kunne være på grund af hudfarve, kulturel oprindelse eller sådan noget. Og derfor bliver de behandlet anderledes. Det kan også være en afvisning på en restaurant eller lignende, som kan blive betragtet som direkte diskrimination. Og nu til 2 forskellige synspunkter på, om historien med forfølgelser har haft betydning for racismen i dag. Vi starter ud med dig, specialist Søren Nielsen. Jeg kan sagtens se, at der har været racisme i Danmark. Jeg synes dog ikke, at det længere er et problem i Danmark, og det er næsten udryddet. Jeg synes personligt, at racismen i Danmark har været sådan lidt tynd, hvis man kan sige det sådan. Det har ikke været som i 2. verdenskrig eller noget. Det har været meget mere mildt, hvis man kan sige det. Og i det moderne samfund her i Danmark er der fordomme, men ikke racisme. Jeg synes ikke, det er direkte racisme. Og derfor synes jeg ikke, at det er noget problem. Ja, og så nu hen til en, der har oplevet racisme og fordomme. Over til Mohammed Al-Abbas. Ja, jeg synes, at historiens forfølgelser har været forfærdelige, men de har også gavnet os i den forstand, at folk er mere opmærksomme på, at det kan ske igen. Dog er jeg lidt uenig med Søren. Han siger nemlig, at racismen ikke er et problem i Danmark. Det er det bestemt. Der er mange indvandrere, der er svært ved at finde arbejde på trods af deres kompetencer. De bliver dømt på forhånd. Om det er racisme eller fordom, det er sådan set lige meget. Det er stadig et problem. Ja, det var jo 2 rigtig interessante synspunkter. Nu til nogle eksempler på religionsdiskrimination og kulturracisme. Her ses et billede af den kristne martyr Stefanus. Han var den første kristne, der blev dræbt af jøderne. Og når man kigger på de 10 bud, kan man undre sig lidt over, hvorfor de alligevel fortsatte med at forfølge de kristne. Denne forfølgelse, den fortsatte i ca. 300 år, indtil de kristne blev for stærke. Derefter havde de så korsridderne, der skulle forfølge jøderne og slå dem ihjel. Og det er igen det modsatte af, hvad Jesus sagde i sin bjergprædiken i Matteus evangeliet kapitel 7, hvor han snakker om næstekærlighed. Nu springer vi lige over 1500 år frem i tiden, og vi standser ved 2. verdenskrig. 2. verdenskrig er et tydeligt eksempel på, hvor galt en forfølgelse kan gå, når en magtfuld og en sindssyg mand er ved magten. Hitler udryddede ca. 6 millioner jøder under 2. verdenskrig. Det skyldes dels et personligt had til jøderne, men også at der skulle findes en syndebuk for tyskernes dårlige økonomi. Og derfor var de velstående jøder nemme at vælge til det her. Der er selvfølgelig også muslimerne, som laver terrorisme.
Det er blandt angrebet på World Trade Center den 11. september 2001. Det er igen helt det modsatte af, hvad Koranen beskriver. Koranen er faktisk lidt anderledes. Der må man gerne dræbe, hvis det er for at beskytte sin religion. Men det bliver misbrugt meget, når der er terrorisme. Et af de seneste eksempler på en racistisk handling i det danske samfund var i 2005, da tegneren Kurt Vestergaard tegnede den islamistiske profet Muhammed med en bombe i turbanen. Siden da har der været mange diskussioner, om det var en racistisk handling, eller om det bare var et tegn på vores ytringsfrihed. Efter disse tegninger begyndte mange muslimer at brænde det danske flag af. Det kan også betegnes som en racistisk handling. Til sidst har vi valgt det vigtigste eksempel på hudfarveracisme. Slavearbejdet i Amerika. Det har haft stor betydning for, hvordan det amerikanske samfund ser ud i dag. Opdelingen af hvide og sorte. Det var så alt for den her episode af OBS. Fortsat god dag.